gøre, men så stiller han sig bare helt her tæt på. 2 minutter, man. 2 minutter! Ham der ser en. Der var bare ikke der nogen deroppe. Det er ham der har det. Tror han er sød. Skal det hele her til at tage eller hvad? Og han sidder oppe. Han sidder og laver sådan noget. Ja, det tror jeg så oppe. Han holder op på rørene i landet. Skal det da? Det gør det hele her til oppe. Ro på, mand! Ro på! Der var en fyre skulder. Der var en masse. Jeg er ved at råbe tid, vi skal lige have ham. Ja, vi laver dem på. Lad os bare sådan lidt råbe 5 minutter. Nej, vi har sagt 2 minutter. Så sige 1 minut. 1 minut! Jeg råber tid. Nej, vi råber ikke tid. Nej, 1 minut. Ja. Men hans dropback, og så sidder han alligevel til magasin i stedet. Der er et hygge på os. Ja, ja, men det er faktisk bare Han gør det altså godt. Halv minut! Nej. Jo, det er gas. Hvor var den svag, den han stod mig med? Jeg har nok mærket det lige her. Gaspistol, ja. Kom så, Mads! Han bliver ved med at kigge. Hvor mange følger har jeg? Jeg skal vente, han over til nakken. Sorte der. Ja, han gør det godt. Og bare taget. Han har bare pillet. Der skal det hele her til at tage. Han sidder nu. Altså, han har da taget. Hvad ikke til? 8 måneder. Tid. Tid! Nej, man, vi har nemlig bare. Nej, man fik der med at høre nogle stykker.